Så det er godt nok fin nissehue, du har på, Baldrian. Ja. Og jeg har nemlig også nissehue på med kvast. Men prøv lige at se. Skal vi ikke lige sige hej til børnene? Hej med dig. Hej. Ved du, Baldrian og jeg, vi sidder lige og snakker om jul og juleaften. Og det er derfor, vi har taget nissehuer på, for det var ikke så længe, før det er juleaften. Og vi kan næsten ikke vente, vel, Baldrian? Det er så hyggeligt til jul, og man får helt ondt i maven. Men hvad gør man, Baldrian, hvis man ikke kan vente? Hvis man ikke kan vente, til det bliver juleaften? Jeg har en idé, for man kan bruge et kalenderlys. Kender du også et kalenderlys? Ja, prøv lige at se, hvor flot det er. Og det er faktisk sådan, at det var en dame i Danmark i gamle dage. Ikke mig. Ikke en anden dame. En anden dame end mig, der lavede kalenderlyset, og hun satte streger. Ja, hun satte 24 streger på lyset, og så brændte de en streg hver dag. Og når der ikke var flere streger, så var det juleaften. Ja. Og så kan man godt få gaver. Du skal nok få en gave juleaften, Baldrian. Jeg har købt en lille gave til dig. En lille gave har jeg købt. Ja. Og ved du hvad, så til juleaften, der hygger man sig jo også med familien. Baldrian, hvad er det? Nej, du skal jo nok få en gave. Ja, du skal nok få gaver. Ikke? Ja. Men lige nu så snakker vi om juleaften, og hvor hyggeligt det er til jul. Men hvis man ikke kan vente, så kan man tænde kalenderlys, og man kan tænde adventslys. Fordi det er, prøv lige at se, det er sådan, at man kan tænde 4 lys en søndag inden juleaften. 1, 2, 3, 4, ja. Og når man så har tændt alle 4 adventslys, så var det ikke længe før det er jul. Ja, og så får man gaver. Ja, og man kan hygge sig med sin familie, Baldrian. Og spise god mad. Skal der have god mad? Og juleguf skal man have. Det er rigtigt, for til jul, så bruger man også noget andet. Man skal nemlig have et juletræ, og du har faktisk, Baldrian, du har faktisk lavet en film. Skal vi vise den til børnene? Om dig og juletræet? Prøv lige at se med her. Baldrian og juletræet. Det er blevet december, og Baldrian elsker bare juletiden. Ja, og nu begynder det også at sne. Baldrian vil ud og gå en tur i sneen. På hans vej møder han et flot grantræ, som han stopper op og kigger lidt på. Wow, det er som om, at når alt andet er mørkt og gråt, så står grantræet stadig helt grønt og lyser op i mørket. Sådan et flot grønt træ kunne gøre det ekstra hyggeligt hjemme i stuen, tænker Baldrian. Han får fældet træet og trækker det stille og roligt med sig hjem på hans fine lille trækvogn. Det er lidt tungt igennem sneen, men nu er det fine træ kommet ind i stuen, lige ved vinduet. Det er flot, men et træ er jo ikke helt nok i sig selv, tænker han. Der mangler et eller andet. Baldrian finder kassen med pynt frem. Han skal bruge både hjerter og krammerhuse. Han begynder at komme pynt på træet. Og i toppen sætter han den store stjerne. Nu mangler der kun den sidste ting på træet. Kan du gætte, hvad det er? Ja, lysene! Og sådan. Nu står træet så fint og lyser op i stuen. Det kan måske godt virke lidt underligt at tage et grantræ ind i stuen til jul. Men det er faktisk en måde at bringe lys og naturen ind i vores hjem på. Og det får os til at huske på, hvordan vi kan samles om glæde og lys, selv når det er helt mørkt og koldt udenfor. Det er da ægte julestemning. Er det ikke? Rigtig glædelig jul. Hvor er du god, Baldrian. Det var da en god film. Synes I ikke også, det var en god film, Baldrian havde lavet? Det synes jeg. Om et grantræ, der kom ind i stuen og blev pyntet. Og du var pyntet det så flot, Baldrian. Ja, og du satte lys på. Ikke, for det er rigtigt, at et juletræ skal også have lys på. Pas på. Au. Ja, man kan godt brænde sig. Skal vi puste? Kan I også hjælpe med at puste? 1, 2, 3. Det tror jeg var godt. Tak skal I have. Ikke? Men det er rigtigt, Baldrian, du lavede et virkelig flot juletræ. Og når det så bliver juleaften, så putter man jo gaver under juletræet. Og så hygger man med familien. Ikke? Ja, der er ikke nogen, det er jo fordi, det ikke er juleaften endnu. Men der skal nok komme gaver under juletræet. Ikke? Og det var så fint med lysene. Og ligesom vi har brugt kalenderlys. Ikke? Jeg tænker, brænder I også kalenderlys af i december? Det tror jeg ikke gør. Men det er nemlig så hyggeligt. Ikke? Og Baldrian, der er også en anden måde, man kan gøre
hvis man ikke kan vente til jul? Ja, man kan nemlig gå på biblioteket, og så kan man låne nogle gode julebøger. Og Baldrian og jeg, vi kan rigtig godt lide at læse julebøger. Kan I også godt det? Den her bog, den handler nemlig om den lille nisse. En lille bitte nisse, for nisser er ikke så store. Og ham her, han bor ude i stalden hos alle dyrene. Ikke? For han er gode venner med dyrene. Ja, man skal være gode venner. Det skal man nemlig her til jul. Det er en rigtig god bog. Og en anden bog, Baldrian, der også handler om julen, det er den her om grantræet. Ja, ligesom juletræet, du har der. Og den her grantræ, den bor nemlig også ude i skoven, ligesom du havde været ude i skoven og fælde et juletræ. Ikke? Så den er rigtig god. Ja, det kan være, vi skal læse den bagefter. Når vi lige har sagt farvel til børnene, så kan vi læse, om det er fint. Nej, det er det. Den skal lige vendes om. Sådan, så kan vi læse den lige om lidt. Skal vi ikke lige ønske børnene en rigtig god jul? Rigtig god jul! Ja, så kan vi læse der. Ja, prøv at se et flot juletræ, der bliver pyntet. Du kan finde bøgerne Lille Nisse og Jeg er et træ på biblioteket. Tak for i dag, og endnu en gang rigtig glædelig jul.